Det, der hedder K-notatet, det var et politisk diktat. Det var et politisk diktat, tvunget igennem af topembedsmændene i centraladministrationen. Forsvaret ville noget andet oprindeligt. Men det kunne vi ikke få lov til inden for den økonomi, som var til rådighed. Så man ønskede at egentlig nu tage skridtet fuldt ud og få skabt den fredsdividende, som kunne bruges til andre ting. Den fredsdividende, det var den, der blev resultatet i at få dansk forsvar omlagt fra et territorialt, mobiliseringsbart forsvar med de ressourcer og de midler og de systemer, som eksisterede, til at være et mere, hvad kan man sige, expeditionary defense, som var det store buzzword dengang. At det så efterfølgende, ud over det, kommer besparelser på forsvaret i form af 15% besparelser på forsvarsbudgettet, som faktisk i realiteten på det tidspunkt knækkede forsvaret. Og det er det ruten af det forsvar, vi har i dag, at det egentlig sker. Men da beslutningen bliver truffet i 4 for K-notatet, kapacitetsnotatet, som det kommer til at hedde, hvordan dansk militær bør se ud i fremtiden. Til et mere professionelt forsvar med 2 så var det de muliges kunst, at det var det, som var politisk vedtaget, og så er det jo forsvaret, som den loyale organisation, som den er, at den retter ind. Mange i dag siger jo, at det var fuldstændig forkert, det som der skete der. Ja, det kan man sige i bagklogskabens klare lys. Men dem, der skulle endelig beslutte det i sin tid, de var ikke i tvivl. Og så kunne forsvaret lige så godt gå i spidsen og sige, her er, hvad der er muligt inden for de rammer, som der er givet. Ved I noget andet, så må I udvide rammerne. Og det skete ikke. Og derfor kom K-notatet til at danne grundlag for dansk forsvar i rigtig mange år. Faktisk fra 2004 og frem til det nationale kompromis, som er ganske her fra nyere tid.